er så ved at få ind i Karina Wagner Hansen. Ja, hvad der? For at få 2 flasker sprut, og Amanda, der hænger ud af vinduet. PT, Elisabeth er på vej ind for assistent. Kom så der, og min søster, hun hjælper trofast med fødderne. Kom så op, patterne sidder fast. Nej, Jeg kan ikke. Hvad er det, jeg skal? Skal jeg prøve? Tag jakken af. Prøv at høre her, jeg kan gøre lidt spejl videre, hvordan fanden jeg lige kommer ned her. Okay, vi filmer lige, vi skal lige finde. Kan du ikke bare hive dig ind over bordet? Hvad hvis de kommer hjem lige nu? Ja, hun griner. Jeg så løber i. Det kan du være helt 100 på. Hvad hvis naboerne, de ringer til politiet? Der kunne jeg holde dig i 2 sekunder. Jeg skal lige have et billede. Og din fødder. Skal ikke lige stille hånden med? Nej, jeg vil ikke. Du skal ikke filme min røv. Ja, lidt sådan, der kan sige. Ikke min røv. Amanda, kan du ikke hive dig ind? Jo, det kan jeg godt. Jeg er bare bange for at røde ned på gulvet. Du skal bare klamre dig til bordet. Er det fint? Nu kan du gå videre. Kom så. Bare prøv, Amanda. Nej, seriøst, jeg falder ned på gulvet. Jamen, kan du ikke stå på hænder for helvede? Nej, det kan jeg fandme ikke. Støt på hovedet. Støt dig på døren. Okay, skal jeg holde døren, så du kan støtte dig på døren? Nej, det er ikke det. Men mit problem er, at jeg kan ikke komme derover på bordet. Hvorfor ikke? For jeg er nødt til at have det ene ben ind først, og det kan jeg ikke med det der mellembunden. Okay, er nogen af jer bare kan løfte mig, så kan jeg komme ind den anden vej? Løft dig. Ja. Amanda. Okay, Amanda kommer retur igen. Ej, jeg lige nødt til at have noget sådan. Sidder du fast? Husk lige at hænge på, Amanda, du hænger fast. Hvordan vil du så komme ind? Den anden vej. Den anden vej? Okay, helt seriøst, godt. Hvis jeg kan løfte mig op, så jeg kan komme ind med benen den vej, så kan jeg. Nu aner ikke, hvor mange af jer har brugt ind gennem vores vindue ude på Rysingen. Og Hvordan skal jeg komme? fortsættelse følger.